Listening exercise. Gæt årstiden. Gæstesæson. Dagene bliver længere, og vejret bliver varmere. Blomsterne og træerne springer ud, og fuglene begynder at pippe igen. Nogle dage er vejret godt med solskin, men andre dage regner det og blæser. Men det sker også en sjælden gang, at det sner. Men det er ikke så tit. Kan du gætte det? Hvilken årstid taler jeg om? Skriv det i kommentarerne. Psst! If there were words you didn't understand, go to the comment sections. I have uploaded the transcript for you.